Hej! Vi er hjemme hos Ida og Philip, og vi har selvfølgelig taget chili med. Habanero manzano. 350.000 Scovilles. Vi bygger op til 7-Cup. Det skal nok gå alt sammen. Vi kan lige dufte. Den dufter ikke sådan så stærkt. Synes du ikke det? Altså, den dufter vildt stærkt. Okay. Vi fjerner de sorte kerner. Ja. Jeg skal ikke have noget kerner i. Eller det bos. Nej. Jeg har lige et par sorte kerner, dem skal vi lige fjerne. Den er god. Denne her har også lidt. Sådan der. Den er også god. Men kan man ikke bare tage sådan en spids? Du kan tage den her ikke. Der er ikke noget. Så tager lige det værste af den her. Ja, det er en god plan, tror jeg. Okay. Sådan der. Så du tage den nu? Yes. Fille, vælg dig et stykke. Jeg tror, den her er for meget. Det tror jeg ikke. Der er, ikke nogen, der er næsten der ikke er noget normalt. Simt stor, vi tager her. Jeg får den største. Jamen, jeg tager den største i dag. 350.000. Er I klar? Er I klar? Ja. Så siger vi skål og tyk den godt. Tyk. Okay. Nu har vi op. Men er godt, ikke? Nej. Ej, hvor er det stærk. Hvor er det stærk. Ej, det kan jeg ikke ældre mere. Men det er god smag. Den er meget hurtigt. Den er fyldt med frugt. Du skal ikke drikke. Du skal holde ind i munden. Ja, du holder ind i munden. Rigtig synd. Det hjælper ikke noget. Det skal blive ind i munden. Den bygger op. Hvad siger du, Philip? Bygger den op? Ja, den bliver stærkere. Ej, hvor er det stærkere og stærkere. Ja. Det stærkere og stærkere. Jeg synes, den smager okay. Ja, den smager rigtig dejligt, men den er også meget varm nu. Jeg synes, den, den bliver ved. Den tager far. Ja, jeg er også ved at være klar til mælk. Og siger, at jeg har taget sådan en lille tapin lemon drop med. Siger jeg noget mere? Ej, hvor er det frygteligt, hvor hun gør i det. Ja. Ej, hvor er det frygteligt. Jeg tror ikke, at få det ringe, altså. Det er bare sådan, at det smager rigtig dejligt, og I skal prøve at komme og smage. Vi har flere af dem. Ja, vi har flere. Kom hjem til os. Hej. Hej.